Klar, Vince? Hm? Rigsret eller pastaret? Rigsret. Du kunne ikke svare endnu der, jo. Nej, det kunne jeg ikke. Liverpool eller Manchester United? Liverpool. Vinde 1-0 eller vinde 4-3? 4-3. Miraklet i Istanbul eller miraklet i Aarhus? Miraklet i Aarhus. Harry Potter eller Game of Thrones? Ingen af dem. Absolut ingen af dem. Harry Potter. Nødbremse eller indkassere et mål? Det afhænger lidt af, hvornår det er i kampen og hvad stillingen er, men nødbremse. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Pizza med ananas. Kontroversielt. Kontroversielt? Mm. At sige pizza med ananas? Ja. Er det rigtigt? Nå, okay. Michael Laudrup eller Ebbe Skovdal? Ebbe Skovdal. Og nu den svære. Oh. Taylor Swift eller Nicki Minaj? Taylor Swift. Flot. Jeg er ikke engang sikker på, at jeg ved, hvad de er, de laver nogen. Altså, udover at de spiller musik. Det var jo den unge quiz, men ja. Ikke tilpasset til en ældre herre på 51. Nej, det var det, vi synes var sjovt. Nå, okay.